Hej, mit navn er Michael Risa, og jeg har Carlsberg Risa. I den her video vil jeg gerne fortælle lidt om den her fine Volvo V60 2.0D med 190 heste, altså 190 dieselheste, en automatgearkasse og indregistreret i 2020 starten af året, og kørt knap 5.000 km i den flotte Seville Grey Metal. Prøv at følge med her. Der er tale om Volvo V60 Inscription, det vil sige, at den er super godt udstyr. Men ikke nok med det, så er den faktisk yderligere ekstra udstyret end det, den kommer med standard. Det første, de springer øjnene af mig, det er de her LED-lygter. Jeg synes simpelthen, de er super fede. Thors Amager bliver de kaldt. De kører lige hen der. De er altid nemme at kende, når der lige er mørkt. De kommer kørende imod sig. Også fået en super flot grill her ved V60'eren, synes jeg. Der er parkeringssensor for og bag på sådan en. Alufælge. Farven, den hedder Seville Grey Metal. Jeg synes faktisk, det er en rigtig pæn farve til. Den står godt med det blank. Og så har den fået solfilm monteret i ruderen bag. Synes jeg også er en fin ting til den. Og sådan en utrolig fin bagvind, de har fået. Fede baglygter. Og så afgangen hernede. Og bilen kører super godt, har et dejligt støjniveau. 190 dieselheste er også fint. Det må man sige. Den er med elbetjent bagklap. Der er endda også sensoraktivering, hvis det er, man gjorde det. Så skulle jeg lige have foden ind under bagklapperne. Den er monteret med aftagelig træk. Det ligger lige der. Det er ikke brugt mange gange. Vi lukker igen. Bilen er i super fin stand. Der er ikke sådan lige noget at bemærke ud over mindelig slidtage. Og det er absolut ikke mig. Men det skal det heller ikke være med de kilometer. Lad os prøve at springe ind i bilen. Men indtil videre, så har vi set to ting, der er ekstra i den her. Den ene ting, det var, at der var aftalt træk på. Den anden ting er, at der er monteret solfilm i ruderne. Altså også på en fin kabine, sådan en her. Sort læder. Der står lige en Inscription lakstøtten. Det synes jeg er en fed detalje. Lidt elknapper at lege med også. Digital instrumentering. Adaptiv fartpilot, hvor vi lige kan vælge afstanden op til den forankørende her. Fint entertainment system. Jeg synes sådan noget som det her, det er mega lækkert. Det synes jeg. Prøv at se en detalje som det hernede også. Her starter vi bilen. Gå ind og lege med, hvordan den skal køre drive mode. Og hen og her. Altså fuldført, det må man sige. Skal vi lige prøve at se her, hvis vi lige drejer til tænding. Kan vi få lov til det? Den er monteret med navigation, den her. Det er heller ikke standard. Kommer op i skærmen der. Vi kan også have den herovre samtidig med. Kan vi få lov til det, når vi ikke starter bilen? Lad os lige prøve at se. Det kunne vi godt. Den er med DAB-radio og almindelig radio også. Så er den også med det, der hedder en klimapakke, hvilket er ekstra udstyr. Den er nemmest måde lige at se det hurtigt på. Det er lige her. Der er nemlig sædevarme bag i også, når du har klimapakken. Hvis vi så lige trykker der. Hvis vi kan få lov. Det kunne vi ikke, fordi den er slukket. Men der er varme i retter også. Når vi trykker her, så kommer betjeningen frem til det. Så er der tilskudsvarme i den også. Det jeg vil kalde for fyr. Det er også en del af klimapakken. Men det kan I se på billederne i annoncen. Der har jeg taget billeder af det. Inde på hjemmesiden. Står I og mangler en rigtig, rigtig fin V60'er. Der lige har taget toppen af prisen. Og ikke kørt alverden, for at sige mildt. Og er for 2020. Så er det her i hvert fald et rigtig godt bud. Så tør vi ikke tage fat i jer, så vi kan få booket en fremvisning til jer. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Tak fordi I kiggede med.